Altid guld. Hvad kan få dig til at grine højt og længe? Altså, jeg er jo vild med morfar jokes. Det er altså nærmest jo dårligere, jo bedre. Jeg tror, min far har smittet mig der. Men lige for tiden, så griner jeg nok allermest af min søn. Der er bare et eller andet med det der med, når man får små børn. Det er lige meget, hvad han gør, så er det bare vildt fantastisk. Kan jeg ikke det? og så griner han også, og så griner man dobbelt så meget. Ja. Jeg tager sølv. Hvad vil overraske andre at høre om dig? Måske at jeg kun spiser sådan virkelig, virkelig stærk ost. Altså oldefars, gamle Oles oldefars morfar, tror jeg. Alt andet, det er bare fløde. Stiv fløde.